Ankommet til Budapest. Skål! Hvad sagde du? Der er McDonald's. Hvad har du bestilt? En cheeseburger med salat og 4 nuggets, halløjsager. Se hvad? Chicken tenders. Det er godt. Hvad er førstehåndsindtrykkene fra McDonald's i Ungarn? Mega coolie. Det er det første stop, vi har lavet, efter vi kom til Ungarn, er at tage direkte på McDonald's. Fordi der er en her, der har... Jeg er på vejen og købe en øl. Ja, først øl. Jeg har holdt den hele dagen ikke at skulle have en øl. Nu prøvede vi lige McDonald's. Og Slara siger, at det er ikke sidste gang, vi gør det. Så velkommen til Ungarn. Hvad er det, jeg siger? Chicken attack. Så bliver du sulten igen nu. Så fandt Clara noget, der var interessant igen. Var der nogen, der faldt i floden? I morgen skulle det blive også over 30 grader, men en UV på 8. Så aftens opgave her på vores første aften, det er at få en kold øl og finde noget solcreme, så vi er klar til i morgen. Fordi ellers så kender jeg en, som bliver en rød skænke i morgen. Kommer hun løbende over. Vi bliver ved med at køre. Ej, lille musi. Skal vi tage den med? Hårdt. Er det hårdt? Ja. Er det varmt? Ja. Ja, det er fandme varmt. Nu er vi gået på den her vej, hele vejen ned langs her. 500-600 meter. Der er fyldt med sådan nogle indgange. Der ligger åbenbart en kirke inde i alt det her. Men der er fyldt med hjemløse, der ligger derinde nu, og der har været ild i det. Så jeg tror ikke helt, vi kan komme derind. Vi håber lidt, men jeg tror sgu ikke, man kan. Men ellers så har vi talt om at måske bare gå derind alligevel. Status er, at vi skal have noget koldt at drikke. Så nu har vi bestilt 2 store øl. Vi har til gengæld lige fundet ud af, at de har sådan en isbar her, som vi helt klart skal prøve. Hvor alt er lavet af is. Og nu kommer en pølsebøger med. Så det skal vi helt klart prøve. Skål! Clara kommer ind og spørger, om de har nogle pomfritter. Pomfritter. På det bedste danglish, jeg nogensinde har hørt. Sorry, do you have any pomfritter? Og jeg sagde selvfølgelig bare, at vi skal have en lille smule mad og masser af øl. Så nu ser vi, hvad de har. Om vi kan finde nogle pomfritter til Slara. Jeg har kort nederdel på. Vi er på vej tilbage til vores Airbnb og gæt hvem der skal have mere mad. Nej, jeg kigger bare. 4 nuggets, halløjsager. Det er også ikke der. Hvad er status? Fail. Vi har rendt hele gaden rundt nu efter en oplader. Fordi at der er en tumpe, der har glemt at pakke en oplader. Og der er, hey, der er ikke nogen, der har en oplader, vi kan købe. Så vi har 6% på telefonen. Og koden til døren står på telefonen, så nu skynder vi os hjem igen. Inden vi ikke har mere strøm. Så må vi finde en i morgen tidlig. Har du ikke sagt? Ja, der lugter lidt på nogle af de gader her. Det er sådan lidt, det er ikke det bedste kvarter, det her, vi bor i. Men det var billigt. Jeg synes, det er lidt fint. Ja, her lugter lidt af tis. Vi satser på, at telefonen kan holde strøm indtil i morgen, og så må vi finde en oplader der. Hej. Godnat.
Vi har lige vandret hele vejen op til toppen af 500.000 trapper, ikke? Så er det fucking lukket. Dag 2. Vi har fundet en oplader. Vi starter morgenen ud med at gå op til, hvad er det hedder? Det ligger i hvert fald deroppe på toppen. Skal vi i hvert fald ud og have noget koldt drik og finde noget mad. Ja. Til, vi skal finde en langos, tror jeg. Mange mænd, der kigger og meget beskidte tjerne. Ja, vi fik også lidt beskidte fødder. Jeg går op i de der grusveje op til det flage der. Så ud og finde en kold øl, finde en langos. Og så senere skal vi måske i termisk bad. Vi må se, hvad det bliver så. Vi fik fundet et lækkert sted, der sælger langos. Og vi fik en kage med på husets regning. Vi fik en kage med på, og Clara, hun starter selvfølgelig med kagen. Hun kan ikke holde sig tilbage. Taste test, langos. Meget luftigt. Smager godt. Smager vildt godt. Jeg glæder mig til at smage det som pizza, eller hvad man nu kan kalde det her. Skål! Smager sindssygt godt. Det kan godt anbefales. Og prøv igen. Lidt stærkt, ikke? Lidt stærkt. Nu er det der med at sætte ekstra paprika på. Men er det det her, eller hvad? Ja. Hold da magle. Er det det her, der er stærkt? Ja, det er paprikaen. Og det skal jeg sgu ikke have. Synes du ikke, det er Succes. Det smager virkelig godt, det her. Nu har vi lige taget... Hvad hedder de? Sådan en der. Sporvogn har vi lige taget. Fordi vi skal over til termiske bade og bade lidt. Vi sveder. Det er meget varmt i dag. Rigtig, rigtig varmt i dag. Clara fik sin vilje. Jeg får ikke nye solbriller. Så nu er vi på vej ud at bade. Uden nye solbriller. Vi gik ind der, men så gik vi den anden vej ind der. 8 hours later. Så blev vi færdige med terminalbadet. Nej. Termiske bade. Termiske bade, det er det hed. Nu tager vi metroen tilbage igen. Vi er fuldstændig ødelagte. Ja. Og vi har glemt at låse vores skab, og vi kunne ikke finde vores oplader, og jeg ved ikke hvad. Ja, den der oplader der, det er noget lort. Nu skal vi nå at tage den der metro tilbage igen. Europas første metro. Og så har vi bare drukket øl og spist nogle rigtig mærkelige madder med løg. Ja, fy for helvede. Okay, nu skal vi hjem og lige restituere 10 minutter. Og få mascaraen væk fra hovedet. Og så skal vi ud i byen og have noget lækkert mad nu. Og så skal vi finde et eller andet vandpip, tror jeg, og sidde hyggeligt ved at spille nogle kort. Ja, status er, at vi tog vognen den forkerte vej, og nu er vi på endestationen på et eller andet... Hallo! Vi tog den forkerte vej, og nu kan vi ikke komme ud. Sorry, we took the wrong train. Ja. Hallo? Ja, vi er kommet ud for togbanens stationer. Og Altså, hallo? Ej, nu får jeg dødsangst. vi kan ikke rigtig komme ud. Vi kan ikke komme ud. Okay, der kom en og sagde, at vi skal bare lige blive siddende i toget lidt, så kører vi samme vej tilbage igen. Chaufføren skulle bare lige ned fra den ende af toget og ned til den anden ende af toget. Ja, jeg fik dødsangst. Jeg tænkte, nu dør vi her. Vi sidder på en eller anden... Altså... Okay. Jeg troede lige, vi var fanget her hele natten. Det er også mig.
Så det skal vi lige huske. Tag toget den rigtige vej. Når hun siger goodbye. Så nu er det tilbage ved noget, vi kender. Der er den igen. Mexico. I ud. Skiftet til træk. Det hedder ikke en træk. Det hedder det kun i Norge. Det hedder en sporvogn. Man skal bare trykke her. Der er varmt herude. Det er lækkert. Jeg Der er er klar. virkelig varmt Jeg er herude. klar igen. Til en øl til. Du har fundet en... Nu skal vi også have fundet en kæmpe stor øl. Eller en lille drink. En lille drink. Prøv lige se den her krabat. Nøj, den er stor. Har du ikke set de der japanske vipser, der kommer til Danmark? Det kan være, det er en af dem. Er du sindssygt, den var stor, den der. Den skulle altså ikke komme flyvende og prøve noget med os, den der. Så var den fået boks lige på læben. Det er mig. Jo. Slara har fundet mere mad. Så nu er vi på vej imod parlamentsbygningen for at sidde og spise noget gyros. Det var også græske gyros. Græske gyros. Der er lukket af, det kan vi ikke. Og vi er mega happy i dag. Nej, så er stadig lukket. Stadig lukket af den vej der. Optimistisk. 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 Fandme heldig der, hva'? Wow. Tilbage, når vi har spist den der gyros. Bye bye. Wow. Men det er slet ikke lige så flot på kameraet nærmest. 700 rum. Ja, Futte har sat sig, selvfølgelig. Alkohol i også og drikker. Hvad? Men vi skal snart have nogle øl. Hvad? Hvad siger du til det? Meget smukt. Smukt. Kan du ikke sige, hvad det er? Det er jøder, der er blevet skudt. Nu skal vi fandme ind og være hammeret. Slara har taget Jägermeister med. Med appelsin. Lige hvor han siger, det er ikke rosmarin, jeg er 100 på det der. Det, okay, jeg giver dig... Det er rosmarin, der. Det stinker. Vi stank Bacardi. Hvad er klokken? Lidt over 2. Jeg er så ked af det, fordi jeg tror ikke, der er nogen McDonald's, der er åben. Nej, det er der ikke. Man er mega snacksulten nu. Man er bare brug for en græsk Det er det, jeg kebab, siger. som tidligere. Den var fucking god, det må jeg bare sige. Det må jeg bare sige. Det kommer der Tak for i dag. over det her. Tak for i dag. Thank you for today. Bye bye. Jeg prøver at gætte, hvor vi er tilbage. Hvor meget skal du have? Ikke så meget. Vi er ved at købe nuggets, og jeg ved bare, vi er ved at købe nuggets. Og så siger Oliver, at vi ikke må kigge i den. Og så mangler der fucking nuggets. Tragedie. Ja, kom on,